Den fordel, der har været for økonomifusionen, det har været, at det er blevet nemmere at bogføre. Det er blevet nemmere at vedligeholde. Det giver et bedre overblik. Vi har fået bedre struktur. Og vi har fået nemmere ved at lave vores budgetopfølgninger og økonomistyring. Og så kan jeg faktisk også nævne, at vi har fået gladere medarbejdere ved det. De bruger mere aktivt systemet nu frem for tidligere, hvor det har været en større udfordring for dem at have udlæg.